Find en overflade, der er solid og stabil til dine solbruser, og så skal der selvfølgelig være masser af sol på selve pladsen. Så markerer jeg af, og så laver jeg de her 12 mm huller. Så sætter jeg de medfølgende plugs ned i, som jeg banker ned med en hammer. Når alle 4 plugs er kommet ned, så sætter jeg de medfølgende skruer i, som jeg skruer ned med enten man kan vælge en skruenøgle eller sådan en topnøglesæt. Så kan jeg ellers se, at den står sikkert og stabilt. Så kommer jeg det her pakningstape rundt om med uret. Det følger også med, som forhindrer, at vandet kan slippe ud. Så sætter jeg gevindet på selve solbrusestangen, og sætter selvfølgelig brusehovedet på. Hvis jeg sætter den på inden, så er den lidt for høj, for at jeg overhovedet kan nå. Jeg skruer den godt til, og skruer den på selve solbruseren. Og det hele gøres i hånden, så vi ikke får skadet hverken solbruser eller får overskruet noget. Og jeg sørger for, at den vender den rigtige vej, og skruer den helt fast. Så skal vi have sat haveslangen til. Jeg har sat noget pakningstape rundt om gevindet her på selve solbruseren. Igen for at undgå, at der slipper vand ud. Og så sætter vi den her del på, der også følger med, som man ikke skal ud og investere i. Og så ellers så skal man bare have en haveslange, der kan tilsluttes. Sådan. Og så skal havebruseren sættes over på den varme og åbnes for. Og så kan man tænde for vandet. Når det begynder at løbe, så slukker vi for vandet og lader den fylde sig. Og så er den ellers klar til brug. Vi tester lige. Den ene hane hernede i bunden kan bruges til at vaske fødder eller til at fylde op til, man kan vande blomster. Og den øverste kan selvfølgelig bruges med sit blandingsbatteri til at bade, inden man hopper i poolen, eller bare hvis man har brug for et bad udenfor. Vi lader lige vores søn Nora her teste den, inden han springer i swimmingpoolen. Og vores ældste søn, Oliver, havde lige brug for at få vasket fødderne lidt efter en lang dag i skolen, hvor han havde fået lidt beskidte fødder.